Mange tak. Ja, du tog fat på den diskussion, jeg skal tale om. Og jeg er sådan set enig i, at økonomien langt stykke hen ad vejen jo er et grundvilkår. Og hvis jeg tager fat i de tre stikord, du giver på prioriteringer omkring at vælge til og fra, rationering og effektivisering, så er de etiske aspekter i det, det handler jo om, hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil have, vores samfund er baseret på. Vores sundhedslov er fyldt med værdier, og et af de stærkeste værdier, det er den lette og lige adgang til sundhedsydelser som borgere i Danmark. Og det bygger jo på solidaritet, det bygger på, at vi har en velfærdsydelse, at alle har ret til at blive behandlet, at behovet for behandling går først. Der er så sket en masse ting de seneste år omkring sundhedsvæsenet. Der er trådt en masse markedsmekanismer i kraft, blandt andet ventetidsgaranti og behandlingsgaranti osv. Og det gør, at behandlinger er styret meget af den efterspørgsel, der er, og ikke kun af det udbud, der er. Og vores sundhedsudgifter, de kan jo stige fuldstændig ubegrænset, hvis ikke vi prioriterer. Og man kan sige, det er jo faktisk, der er noget etik i at prioritere. Det ville være uetisk ikke at prioritere. Og når nu vi bliver spurgt om vi kan lave en liste for hvilke sundhedsydelser, der går foran andre, men det har vi allerede. Vi har allerede en masse lister. Man kunne lave en diagnoseliste, det var du lidt inde på. Jeg vil så sige, at børnesygdommene kommer nok før hjertesygdommene. Men børnesygdomme, hjertesygdomme, kræft. Og nederst på listen, der har vi psykiatrien. Ja, desværre. Og det er jo noget, vi har set især igennem de sidste 10-12 år, at psykiatrien er blevet nedprioriteret. Men det er jo ikke nogen lister, vi sådan taler åbent om. Man skal vide en hel del om, hvad der foregår i sundhedsvæsenet, for at kende til de her. Man kunne også lave en aldersliste, det var du inde på. Børn, unge, dem i den arbejdsdygtige alder, og pensionisterne til sidst. Ja. Man kunne også lave en demografisk liste. Indre By i København, de har optaget området på Rigshospitalet. Så har vi de større byer, og så har vi landdistrikterne og yderområderne. Man kunne også være endnu mere provokerende at sige, at vi kunne også lave en liste for køn, fordi der er en del kvindesygdomme, der bliver nedprioriteret. Man kunne også lave en liste for etnicitet. Der er godt nok lavet et par institutter, der tager sig af folk med anden etnisk herkomst. Hvis vi kigger på noget af det, vi diskuterer rigtig meget, så er det akutberedskabet. Vi taler rigtig meget om, og det er jo her demografidiskussionen også går ind, vi taler rigtig meget om responstid, om ambulancerne. Hvem bemander de her ambulancer? Er det anestesisygeplejersker, anestesilæger osv.? Vi diskuterer helikopterbemanding. Prøv at tænke på, hvor meget det koster at have de her helikopter stående for, at man skal nå ud til Ærø for eksempel inden for en vis tid. Men i virkeligheden er noget af det, der fylder allermest i sundhedsvæsenet, det er de kroniske sygdomme. Det er i virkeligheden ikke de akutte. Noget af det, der koster allermest, det er at sørge for, at folk kan leve med de kroniske sygdomme, der er. Der er for nuværende 1,7 millioner danskere, der lider af en kronisk sygdom. Og det tal, det stiger. Så det er tit, en behandling ikke går ud på at gøre folk raske, men går ud på, at man skal lære at leve med den sygdom, man har. Og de her lister, de er jo opstået mere eller mindre tilfældigt. Man kan ikke sådan viske tavlen ren og sige, lad os starte forfra, hvad er det for nogle lister, vi gerne vil have? Fordi det er sket med knopskydning, det er sket hen ad vejen, det sker, når der kommer nye politikere til, det sker, når der kører en mediestorm om en eller anden historie, en eller anden stakkel, der ikke har fået den behandling, de skal have, jamen så må vi sætte ind der. Og på den måde har vores sundhedsvæsen udviklet sig, og vores prioriteringslister har udviklet sig på den måde. Kommunalreformen har gjort rigtig meget for, hvordan vi prioriterer i sundhedsvæsenet. Og jeg tænker, at vi har behov for en mere gennemsigtig struktur. Vi har behov for, at,
at vi får lavet, ja, om vi kalder det et prioriteringsinstitut eller hvad vi gør, men vi skal have lavet en dansk model på det her. Og vi kan sammen lade os inspirere, for eksempel NICE, men jeg er helt enig, når du siger, at vi skal ikke kun kigge på omkostningseffektivitetsanalyser, fordi vi skal tale sammen om, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have, hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil basere det her på. Vi kommer ikke udenom økonomien, det gør vi ikke, men vi er nødt til at have nogle andre værdier. Vi er nødt til at have nogle andre med i det her. Og jeg mener ikke, at vi skal være politikerne bestemme det her udelukkende. Der er rigtig, rigtig mange aktører i det her. Der er rigtig mange, der har en klinisk viden, som skal være med i det. Læger, sygeplejersker osv. andre sundhedsfaglige personer. Der er økonomerne, de er der. Der er patienterne. Der er også de pårørende. Men en af de rigtig store medspillere er jo medicinalindustrien. Og hvor meget magt skal de have, hvor meget indflydelse skal de have i sådan en institution. Så er der forskerne og journalisterne. Vi så et, synes jeg, et rigtig grimt eksempel for et par år siden, hvor man droppede fertilitetsbehandlingerne i det offentlige sundhedsvæsen. Man lavede brugerbetaling på det, fordi man gik ind og sagde, det at man ikke er fertil, det er simpelthen det er ikke en sygdom. Det er det altså. I hvert fald ifølge WHO. Lige så vel som det er en sygdom, hvis man ikke kan producere insulin. Det gjorde, at børnetallet i 2011 det faldt med 868 i forhold til foregående år. Og det er jo en social ulighed, der kommer ind her. Fordi den her diskussion handler jo i høj grad om ulighed og lighed i sundhed. Der er en hel gruppe borgere, og det kan være, nu havde psykiatrien fremme før, men dem, der ikke kan råbe højt, dem, der ikke har pårørende, der kan råbe højt, altså børnene har pårørende, der kan råbe højt, ikke? Men der er rigtig mange, der ikke har nogen, der kan gå ind og være en stemme i den her debat og trække politikerne i den retning, man gerne vil. Man kan sige med fertilitetsbehandlingen, lige så snart det koster penge, så sorterer man jo nogen fra. Måske sorterer man dem fra, som også sidenhen skulle have hjælp og støtte fra kommunen. Altså de familier, som måske har brug for lidt ekstra bistand, og det er måske også de børn, der har brug for lidt mere hen i skolen osv. Så det er jo en sortering, der ikke kun påvirker sundhedsvæsenet, det påvirker hele vores samfund. Og det skal man jo tænke over, når man finder ud af, hvad er det, vi prioriterer her i sundhedsvæsenet, hvad lader vi gå foran noget andet. Fordi det har nogle konsekvenser. Det har nogle konsekvenser for mange af de meget svage stillede borgere, der er i samfundet. Så hvis vi skulle lave et institut eller en prioriteringsproces, så skulle vi jo virkelig sætte os ned og sige, hvem er det, der skal være med. Og det kunne være noget, man kunne gøre i tæt samarbejde med f.eks. Etisk Råd. Det er meget vigtigt, at vi får de her etiske værdier ind, for det siger rigtig meget om vores samfund, om vi kun taler omkostningseffektivitetsanalyse, og det er jo også noget af det, du er inde på, det handler ikke kun om at maksimere sundhedsudgifterne. Selvfølgelig skal vi være effektive i det sundhedsvæsen, vi har, men vi er nødt til at have den etiske debat, og noget af det, der er rigtig vigtigt i det her, er ikke kun et prioriteringsinstitut, men at den sundhedsfaglige lægen, sygeplejersken, sætter sig ned sammen med patienten og laver for eksempel nogle samtaler. Vi har allerede det der med informeret samtykke. Vil du gerne have den her behandling? Er det det her værd? Altså selvom behandlingen virker, så kan der være så mange bivirkninger, at man faktisk ikke ønsker den. Og det er jo vigtigt, at patienten og de pårørende er med i den her snak. Så prioriteringerne, ja, de kan foregå på et meget overordnet niveau, men de skal også foregå indbyrdes med den patient og de pårørende, man har med at gøre. Det er meget, meget vigtigt, at den behandling, der bliver givet, at den er meningsfuld. Altså, at det giver mening for den patient, man sidder med. Og hvis der bliver sat tid og penge af til, at man kan få den her proces, ja, så kan man i økonomiske termer spare rigtig meget den vej rundt. Tak.